bliver sgu sjovt, det her, hva'? Hvad er det, du laver? Og hvorfor ligner det der sådan en vandrutsje bag? Hej, og velkommen til dagens afsnit, som skal handle om... grøn hvad? Grøn strøm. Strøm? Grøn strøm. Grøn strøm. Start forfra. Hvad? I kan bare... Nej, tag det der, ja. Og så må I bare klippe det ind, hvor jeg siger grøn strøm. Det kan du godt... Kan du klippe det ind? Han nikker, det kan han godt klippe ind. Dagens afsnit skal handle om grøn strøm. Du skal ringe til nogen. Jeg ringer til nogen. Derfor har jeg tænkt mig at ringe til nogen. Det var det, der var råd til, eller hvad? Den telefon. Jamen. Evig kundeservice, du snakker med Astrid. Ja, goddag Astrid. Du taler med Lasse Madsen. Den Lasse Madsen. Jeg har godt tænkt mig at høre noget om grønstrøm. Grønstrøm. Grønstrøm? Ja, det kan du tro. 2 sekunder, så forklarer jeg dig lige det hele. Super duper. Super. Tak for det. Grøn strøm er energi, som er produceret af vedvarende energikilder. Ja, faktisk har man i flere hundrede år brugt vedvarende energikilder til at gøre arbejdet for os. Vindmøller og vandmøller har blandt andet været med til at lave korn til mel i flere hundrede år. I dag bruger vi vindmøller og vandkraftværker og solceller til at lave strøm. Og det er altså det, vi kalder for grøn strøm. Nu skal vi ud og se et... vandkraftværk? Ja, det skal vi. Bare rul klippet. Hvad så? Hej. Det bliver sgu da sjovt, det her, hva'? Skal I ikke ind, eller hvad? Jamen, hvor... Er det bare mig? Ja, hvorfor? Stop lige, Lasse. Hvad så? Hvorfor har du kåb på? Vi skal have en hurtig plads. Jeg kender det. Hvis vi skal have en hurtig plads, jamen, der kommer mange, nej, ikke... så er vi nødt til at gå ind nu. Lasse, det er ikke nogen det vand... åbner om 2 minutter. Det er ikke noget vandland eller vandrutsjebane eller noget som helst. Så spørger jeg bare lynhurtigt. Skal vi ikke ind i det vandland? Nej. Skal vi ikke ind i et vasserkraftværk af Düsseldorf, verdens største vandland? Lasse, det er vandkraftværk, og vi skal snakke med Oliver, der er ekspert i grøn strøm. Du har fået det hele på mailen, Lasse. Så er jeg nødt til at skifte, jo. Ja. Så giver I mig lige 2 minutter. Ja, to minutter, Lasse. Det er kraftedermame, mand. Så er der heller ikke pomfritter bagefter. Jeg forstår slet ikke, Jesper gider arbejde her. Han hedder Oliver. Hvad? Han hedder Oliver. Jeg siger Oliver, han har... Det siger vi bare, han hedder Oliver, ja, i hvert fald. Ja, lad os komme og hilse på ham. Hej Jesper. Hvad er det for et fantastisk sted, du har her? Oliver. Hvad? Oliver. For helvede. Tusind tak, fordi vi må komme her, Jesper. Det er jo et... Oliver. Hvad? Oliver. Hvorfor er det så svært for mig at sige? Jeg lader være med at sige navnet. Jeg tror, jeg lader være med at sige navnet nu. Ja, prøv det. Hej. Tusind tak, fordi vi må komme her på det her fantastiske sted. Selv tak. Hvad er det her for et sted? Jamen, det her det er et vandkraftværk. Ja. Det er Hardeværket. Det har været der i 100 år, og det producerer stadigvæk el. Så det har produceret el i 100 år, det her? Det har det, simpelthen. 100 år gammel? Ja. Og hvorfor ligner det der sådan en vandrutsjebane? Det, der rutsjer igennem der, det er jo vandet. Man har noget vand, der ligger længere op, og det får lov til at suse ned ad bakken. Og derinde, så er der en rotor, der drejer og drejer. Jo hurtigere, jo bedre. Ja. Så ryger den ind i noget, der hedder en generator. Og derinde, der bliver den energi omdannet til elektricitet. Den, der drejer rundt, det er på grund af vandet, der drejer rundt. Men ja, kunne vi i princippet ikke bare stå sådan her alle sammen? Jo, det du har gjort nu, det er jo det, du gør på en cykel, ikke ja, også? Eller der er måske de lidt ældre cykler, der har en dynamo. Du drejer rundt på din cykel, så drejer dynamoen rundt, og den skaber elektricitet. Om du bruger dine ben, eller om du bruger vand, det er sådan set samme idé. Men det er stadigvæk smart. Det er sådan lidt magi. Lasse, hvor skal du hen? Det skal du blande dig i. Ja, goddag, Karin. Du taler med Lasse Madsen. Ja, goddag. Ja, nu skal du høre, jeg vil gerne opbestille mit benzinkort. Ja, for jeg får simpelthen ikke brug for det mere. Nej, og det gør jeg nok heller aldrig nogensinde igen. Afmeld mig. Men du kan i hvert fald sige hende på kontoret, Lasse Madsen, han har at ringe. Det er godt. Vi ses, taber. Kæft, nogle amatører. Tror han prøver at sende solcelle til bilen. Så virk du! Ikke nu! Nej. Fucking lort! jeg tror lige, den skal bare lige have 2 minutter. Så kan den igen. Der er heller ingen grund til at gå i panik. Jeg skal lige tage et opkald. Ja, det er mig igen. Ja. April snarere. Ja. Nej, det skal ikke slettes alligevel. Nå, men det er fordi, du har en aprilsnar jo. Ja, men man behøver jo ikke lave en aprilsnar den 1. april. Nu kommer der et indslag mere med Jesper. Oliver. Jesper Oliver. For at være ærlig, det er noget gammelt lort. Hvorfor er det, man ikke bare river det hele ned og så bygger noget andet? For det første, så er det jo grøn strøm. Altså nu kigger jeg rundt, det er meget blå farve, der kommer ud. Ja, det har du ret i. Men grøn strøm, det er jo strøm, der ikke forurener, når det bliver produceret.
Man kan jo producere el på mange forskellige måder. Man kan jo blandt andet producere det med kul og gas og olie, og når man forbrænder gas og forbrænder kul og olie, så kommer der røg op, og så forurener det. Og det er ikke særlig godt. Om det er vind, vand, sol eller noget andet, så er vedvarende energi temmelig smart. Ja, faktisk magisk. I har helt sikkert hørt om det før, men det her, det er fremtiden, og det er det, der skal redde os alle sammen fra den helt store klimakrise. Når det nu er så skidesmart og grøn energi, og det er så godt, hvorfor er det så, man ikke bare kun har for eksempel sådan et vandværk her? Der er et par ting, du har brug for, for at lave vandkraft. Det første, det er vand, nemlig. Ja. Men nummer to, det er, at det skal rutsche ned fra en højt bakke, for der er noget energi i vandet. Ja. Og bakker, det har vi ikke særlig mange af i Danmark. Nej. I Norge for eksempel, der er der masser af fjeld og bakker, og der bruger de vandkraft næsten for, for alt deres elproduktion. Er det rigtigt? Ja. Nå, de er skide nordmænd. Og vind, det har vi masser af, i hvert fald i vesten af Danmark. Og det er derfor, man har så mange vindmøller i Danmark. Det er det, vi satser på, fordi blæsevejr, det har vi rigeligt af. Men der sker jo ikke noget, Emil. Det er jo bare sådan. Hvor er vi henne her? Det ser i hvert fald lidt nyere ud end det andet gamle lort derovre. Ja, det er det også. Det er en transformerstation. Altså, at transforme noget betyder egentlig at lave om på noget. Og det, der egentlig sker, det er, at alle de steder, hvor der er produktion, der er der lavet nogle kabler hertil, og det kommer ind med en rigtig, rigtig høj spænding. Så her danner man meget kraftig strøm ned til noget lidt mindre kraftig strøm, som så kan bruges blandt andet i husholdninger. Det ligner nærmest noget zoologisk have. Hvorfor kan man ikke bare gå ind? Det er jo bare strøm. Er det så farligt igen? Kan du se de store rør deroppe? Ja, dem i kovragtige. Ja. Der er der 60.000 volt. Bare lige for at sammenligne. Hvorfor nu ser du 60.000 volt? Hvad kommer der ud af en stikkontakt derhjemme på sit børneværelse? Det plejer at komme 220. 220 volt. Så det er jo meget, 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 meget mere. Det er meget mere, og det er jo det, der foregår her. Det hele bliver dannet om til en lavere spænding, så det kan bruges hjemme ved os. Men det betyder stadigvæk, at man ikke må have sin finger i en stikkontakt derhjemme. Det her strøm, der kommer ind her, er det ligegyldigt, om det kommer fra et vandkraftværk, eller fra en vindmølle, eller fra noget, der bliver afbrændt, altså træ, der bliver afbrændet? Ja, når det først er dannet om til el, så er det ligegyldigt. Så man blander det sammen? Så bliver det hele bare blandet sammen. Hvad er det, du laver? Jeg vil bare vise, at blandede ting faktisk er gode. Det tager måske et kvarter at spise sådan en burger her med pommes frites. Så vil jeg bare vise, at det kan man lynhurtigt bare gøre på en gang. Så lige om lidt, så er der lækker mad. Tænk så meget ekstra tid, du får. Så. Men hvorfor, når det bliver blandet sammen, hvordan kan det så være grøn energi? Fordi du sagde også, at nogle gange så bliver det blandet sammen med noget, der bliver brændt af. Mm. Og det giver jo røg, og det har vi lært, det er ikke så godt. Ja. Hvordan kan det så være grøn energi? Ja, og det er der jo en rigtig god pointe i, at den strøm, der kommer ud af stikkontakten, det er ikke altid grøn strøm. Så har vi bare et problem. Hvorfor kan vi så sige, at der er nogen, der for eksempel køber grøn strøm, når det hele er bare en stor blanding? Og den måde, man har gjort det på, det er, at man simpelthen har sagt, at alle dem, der producerer grøn strøm, de får en lille smule ekstra penge. Det, der så sker, det er, at alle dem, der producerer strøm, de siger, hov, det er da meget smartere at producere grøn strøm. Og der er flere penge? Fordi der er flere penge i det, og den vej rundt får vi lige så stille mere og mere grøn strøm. Det var smart, så man skal bare, ligesom hvis man ikke kan få nogen til at gøre noget derhjemme, så skal man bare give dem penge. En gulerod, præcis. Perfekt. Tusind tak i hvert fald, Jesper, fordi vi lige måtte snakke om det her gamle lort. Det er altså Oliver. Hvad? Oliver. Oliver. Jesper Oliver. Jesper Oliver. Det skal I lige, når I krediterer ham, så husk Jesper Oliver. Det var næsten dagens afsnit, men inden vi siger farvel, så kommer her de tre vigtigste ting, du skal huske om grøn strøm. Grøn strøm er baseret på ren magi, eller det, som almindelige mennesker kalder for vedvarende energi. Vedvarende energikilder, de udleder ikke CO2. Og sidst skal du huske på, at grøn strøm, det er fremtiden. Så er vi slut for den her gang. Tak fordi du så med. Jeg håber, du vil se med igen en anden god gang. Hey. Kender I det, når man blender en burger? Har I nogensinde prøvet det? Mm. Har I aldrig været på SU?